Hej og velkommen til. Jeg hedder Mads Langelund, og i den her video, der skal vi kigge lidt på musik. Vi skal kigge lidt på musikudstyr på mit hjemmesetup, mit hjemmestudie. De her myter om, at man skal sidde i et eller andet kæmpe studie med milliarder af knapper og lydisolering er mere og mere begyndt at forsvinde. Ikke at det ikke er en god ting at kunne komme ind sådan et sted og indspille, men man kan mange ting i dag. Derfor at hjemmestudierne, de også vokser, fordi at teknologien tillader simpelthen, at man kan lave mere på sin bærbare computer. Som I kan se, så ser det altså ikke ud af meget. Der er min computer, min iMac om bagved, den bruger jeg ikke rigtigt. Mit keyboard, mit højtaler, lydkort. Og så en lille trommemaskine. Det mest essentielle i det her setup, det er computeren og mit keyboard og lydkortet. Min MacBook, som er kernen i det hele. Uden den ville vi ikke kunne lave noget som helst. Så kommer vi til det næste. Det her, det er mit keyboard Alesis QX49. Det her er ikke noget prangende keyboard overhovedet. Men det her, det er det første keyboard, jeg nogensinde købt, og jeg har haft det lige siden, så det er 11-12 år gammel. Og det, jeg bruger det til, jamen, det gør det bare helt fint. Hvis jeg skal handle et nyt keyboard, så kunne jeg godt tænke mig, at der var vægtede tangenter. Som I kan se, det er der altså ikke her. Så kommer vi over til det næste. Jeg vil råde folk, der laver musik, til at investere i et godt lydkort. Der var nogen, der sagde, Mads, du skal simpelthen investere i de her Apollo Twin. Så har du også et lydkort, basically resten af din dag. Og som man kan se, så er der en indgang til guitar eller bass eller et instrument, du kan plukke i via et jackkabel. Og ved siden af, der har du, så du kan sætte dine høretelefoner til. Det er ikke lang tid siden, at jeg investerede i en ny mikrofon. Jeg har i lang tid brugt den mikrofon, der hedder Røde NT1. Det er en god mikrofon, men jeg vil gerne have noget, der lød lidt bedre. Så jeg investerede i noget, der hedder Warm Audio. Men den her, den er rigtig fin til demoer. Og sjovt nok, altså vi står i et rum. Hallo! Hvor der er noget rumklang, noget echo. Den afslører ikke, at jeg står i et virkelig dårligt rum, når jeg indspiller. Så plus så kan jeg gøre lidt inde i computeren for at gemme det, hvis der skulle være noget. Men den gør det utrolig godt, den her Warm Audio. Så kommer vi til det næste. De højtalere. Jeg bruger nu her, at de højtalere jeg altid har brugt. Og de, jeg købte dem cirka samtidig med, at jeg købte det her keyboard. Så det er de der 10-11 år gamle. Og dem jeg bruger, det er KRK Rokit 5. Der er nogle forskellige størrelser, du kan få. Jeg har ikke købt de største. Det her, det dækker mit behov rimelig godt. Og har altid gjort det, så jeg har aldrig haft nogen grund til at skifte dem ud. Det som I kan se her, er en Machine Micro. Brugte den rigtig meget førhen. Det gør jeg bare ikke mere, fordi at nu om dagen er der noget, der hedder Splice, som er sådan en service, hvor du kan abonnere på servicen, og så har du adgang til alle lyde, der er inde på den her service. Der er store trommer, lille trommer, guitar, riffs, alt i hele verden. Så man kan sige, det jeg bruger Machine Microen til, er primært, hvis jeg har lyst til, at den skal være en del af mit workflow, fordi det er fedt at sidde og trykke på de her knapper og spille tingene, i stedet for bare at drag and drop fra Splice. Nu tænker jeg, at jeg vil lige prøve at lege lidt mere med den igen. Men det er en sjov lille maskine. Med hensyn til den software, jeg bruger, så har jeg altid brugt Logic Pro 10. Jeg synes, at det er nemt at finde ud af. Det som der er fedt ved den her bass, den her Ibanez, det er, at den ikke er særlig stor. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet, men den er ikke særlig stor. Den vejer næsten ingenting. Gribebrættet er også forholdsvis småt. Jeg kan godt lide, når instrumentet er mindre, fordi det gør det lettere for mig at spille på. Der er ikke så langt fra A til B, så den er super, super fed at have. Det instrument, som jeg spiller allermest på, det er det, der er gemt herinde. Det er den her akustiske guitar, den her Ibanez. Både bassen og den her er Ibanez mærker, og det er sådan lidt tilfældigt. Jeg var i en musikbutik tilbage i 2010, da jeg købte den her, og jeg synes bare, den var fed at spille på. Og så var det den, det skulle være. Jeg har altid været lidt ligeglad med mærket, bare den er fed at spille på. Når jeg er ude og spille live koncerter, så er det også med den her bass. Jeg kan virkelig godt lide den røde farve, den har. Det synes jeg er nice. Det var dagens episode. Jeg håber, du synes, det var hyggeligt at se med. Husk at like og subscribe og alt det der, hvis du kunne have lyst til at se mere fra mig. Jeg uploader altså en video. Jeg bestræber mig efter at uploade en video hver søndag. I kan følge mig ind på Instagram, Mads Langelund Music. I kan også gå ind og høre min musik på alle streamingtjenester ved at søge Mads Langelund. Hvis man går ind og følger mig på Spotify, Telmore, Deezer eller hvad end man bruger, jamen så er du også altid opdateret på, hvornår jeg udgiver nyt musik. Der er ikke mere at sige herfra end, jeg håber, at du passer rigtig godt på dig selv. Til vi ses igen i næste episode.